Vi står her i et forsøg på Foulum, hvor majsen den er ved at blive høstet. Tilbage står efterafgrøderne, der skal være et værn mod udvaskning af nitrat. Forsøget det er en del af et projekt, vi kalder Efter Majs, som er et grønt udviklings- og demonstrationsprojekt finansieret af Fødevareministeriet. Vi kalder projektet Efter Majs, fordi vi prøver at finde den efterafgrøde, som lykkes bedst i majs, som ikke forårsager udbyttetab i majs, og alligevel er effektiv til opsamling af nitrat. Samtidig så ser vi på, om udsåning af efterafgrøde kan kombineres med ukrudtsbekæmpelse i majs, sådan at vi sparer en pesticidsprøjtning. Efterafgrøden, de er sået i majsen midt på sommeren, og som man kan se her i marken, så er der meget forskel på, hvor godt efterafgrøderne er lykkedes i de enkelte parceller. Vi kan se, at rejgræs ser ud til at klare sig rigtig godt, men det gør mange af de andre græsser også, og også cikoria er vellykket, men det er endnu alt for tidligt at sige noget om, hvad der er den perfekte efterafgrøde. Den første forudsætning for at få en perfekt efterafgrøde, det er at få den ordentligt etableret. Ja, og derfor er vi ved at udvikle en speciel såmaskine til såning af efterafgrøder. Det specielle ved såmaskinen er, at den er bygget sammen med en rejerenser. Den kan derved slås to fluer med et smæk, og der spares en ukrudtsprøjtning. Det er en udfordring at finde en såteknik, der kan så efterafgrøder i jorden, der lige er blevet løstet med en rejerenser. Men efter forholdene har teknikken virket rigtig fint. Vi arbejder naturligvis videre med udviklingen af de forskellige systemer og håber på, at udstyret kan afprøves i store skala til kommende sæson. Den perfekte efterafgrøde skal gerne kunne følges med majsen. Når der er koldt om foråret, så skal den vokse langsomt, og når det bliver varmt hen midt på sommeren, så skal den gerne vokse hurtigt. Og derfor har vi fundet en græs nede fra de tropiske lande, der følges med majsen. Det hedder Bermudagræs, og Bermudagræs er desværre ikke lykkedes så godt. Den trives ikke ret godt under majsen. Og det er nogle af dem kan ikke tåle sprøjtemidler, så vi har stadigvæk lidt problemer med at finde den perfekte efterafgrøde. Majsen bliver meget høj i løbet af sommeren og skygger meget, så derfor er det vigtigt, at vi finder en efterafgrøde, som trives godt i skygge. Men der er noget forskel på majssorter. Nogle skygger mere end andre. Der er forskellige væksttyper blandt majssorter. Nogle bliver meget høje og skygger selvfølgelig mere end de sorter, som er lave. Men der er også stor forskel på, hvor meget majssorterne de skygger, selvom de har samme højde. Der er nemlig forskel både i blademassen og i bladenes vækstform. Hos nogle majssorter er bladene meget oprette, mens de hos andre er mere udfaldende. Og det betyder noget for, hvor meget lys der slipper ned til efterafgrøden. Ja, derfor tester vi også nogle efterafgrøder i nogle fire forskellige majssorter, for at danne os indtryk af, om nogle klarer sig bedre i en majssort. Vi har 16 forskellige efterafgrøder med. Heraf 9 forskellige græsser og 7 bredeblade. Af de bredeblade er 4 bælgplanter. Vi har valgt almindelig rejgræs, rødsvingel, italiensk rejgræs, hundegræs, strandsvingel, rejsvingel, timoté, almindelig rapgræs samt bermudagræs. Derudover er der hvidkløver, rødkløver, alexandrinekløver, vintervikke, olierække og cikorie. Vi håber med projektet her efter majs at kunne udvikle en dyrkningssikker metode til at etablere efterafgrøder i majs, sådan at det er et virkemiddel til at reducere udvaskningen af kvælstof fra marken, uden at det koster landmænden ret meget udbytte. Vi er sikre på, at ved at have bragt forskellige interessenter sammen fra forskningen til producenter af såmaskiner til producenter og forældre af frø, at vi har fået et projekt, hvor det vil lykkes.